Denne videovejledning viser, hvordan du logger ind som flettekreds og hvordan du redigerer i flettekredsens sider. Ligesom når man logger ind som almindeligt medlem, skal man klikke herop, hvor der står login for medlemmer. Her. Ved brugernavn, der skriver man så navnet på sin flettekreds. Og så har man oprettet en kode også, dengang man blev oprettet som flettekreds. Og så kommer man ind på flettekredsens side. Det er den, der hedder Min Konto. Alle sider, som ligger under flettekredsens administration, som vi kigger på lige om lidt, de har to faner. Det ene, det er en, der hedder Vis, og den anden Rediger. Skal man ind og redigere, så klikker man på redigere selvfølgelig. Men for at komme ind til de sider, som I kan redigere på, der klikker I på flettekredse her. Så kommer I ind på flettekredsene, og de ligger jo her i alfabetisk rækkefølge. Man kan også få dem sorteret efter postnummer. Men nu tager vi lige Jammerbuk Flettekreds, det er jo den, jeg har adgang til. Og så kan I se igen her, at her står der Vis, og der har vi fanen med redigere. Det er Jammerbuk Flettekredses side, som jeg administrerer. Og det er ikke så længe siden, jeg har været inde og ret ting og sager. Men jeg kan lige vise jer, hvordan man for eksempel indsætter et billede, som jeg har både her, billedet om vores pilefestival, og her har vi vores logo, som jeg har sat ind også. Så klikker jeg så lige på redigere. Og der har man så et vindue her, et lille tekstvindue, hvor der står brødtekst. Jeg kan gøre vinduet større her ved at trække ned i hjørnet, så jeg har lidt mere overblik over, hvad der står her. Og der kan jeg så redigere i teksten, ligesom jeg kan redigere i alle mulige andet tekstbehandling. Jeg kan gå ind og tilføje eller slette noget. Og her har jeg som sagt indsat et billede. Og det gør jeg ved, at jeg siger image. Og så skal jeg så sige vælg fil hernede. Så er jeg så inde på en side her med nogle billeder, jeg har fra vores flettekreds. Og jeg laver det som et lille billede her, så jeg siger indsæt. Og så har jeg faktisk billedet liggende her. Man kan selvfølgelig indstille for de her billeder, hvordan de skal ligge. Det var der. Hvis jeg for eksempel vil have den liggende til højre i stedet for, så kan jeg også få den til det. Når jeg så har ændret de ting i min tekst her, som jeg vil ændre, så går jeg nederst på siden, og det er meget vigtigt, fordi ellers så bliver det ikke gemt. Og trykker gem hernede for neden. Så kommer jeg tilbage til min side her, til vis-fanen, og så kan I se, så er billedet kommet ind på siden herover. Jeg har her i højre side en menu med forskellige punkter, og alle flettekredse er som udgangspunkt oprettet med en kalender, et punkt, der hedder kontaktpersoner, og så et galleri. Vi starter lige med at kigge på kontaktpersoner her. Hver flettekreds skal gerne have nogle kontaktpersoner, som man kan komme i forbindelse med. Og har man nu for eksempel fået en ny e-mail, eller et nyt telefonnummer, eller man er flyttet, så er det selvfølgelig vigtigt at få rettet de ting også. Og igen går man ind her og vælger redigere. Går ned i brødtekstfeltet her. Og så foretager man de ændringer, som man nu skal have ændret. Og når man har gjort det, så går man ned og siger gem. Og så skulle ændringerne gerne vises her. Det samme princip gør sig gældende her under kalender.
Nu har vi i flettekredsen, vi har nogle faste flettedatoer, men alligevel så sætter vi jo gerne vores flettedatoer ind her. Nu er der for eksempel Pilens Dag den 3. maj, og vi har vores Pilefestival Brat Skov her. Og så når vi kommer lidt længere hen af på sæsonen her, så lægger vi så flettedatoerne for efterårssæsonen eller eftersommersæsonen ind. Men igen kan jeg vælge redigere her, og så foretage de ændringer, jeg skal have foretaget. Så er der galleriet. Jeg har ikke ret mange billeder liggende i vores galleri her, så det kan jeg lige vise jer, hvordan man gør. Lige nu ligger kun det ene billede, og så er der jo nok ikke så meget galleri over det. Men jeg går ind og siger redigere. Så går jeg ned. Her kan I se, at brødtekstfeltet det er faktisk tomt. Og det er fordi, der lå jo altså også kun det ene billede. Og billederne de ligger hernede under vedhæftede filer. I det her tilfælde er der så kun et billede, det er den her gris. Og hvis jeg vil lægge flere billeder ind, så skal jeg klikke på den her nede under Attach New File, som betyder vedhæft ny fil. Og så klikker jeg her og siger vælg fil. Så kommer jeg ind på min mappe, finder på computeren, hvor jeg har mine billeder liggende. Og så kan jeg dobbeltklikke på den og sige Attach. Det med at klikke Attach, det er selvfølgelig vigtigt, fordi det er der, man vedhæfter den. Ved at vedhæfte flere billeder, det er jo det, der er lidt spændende, at der er lidt forskelligt at kigge på. Så siger jeg igen Attach. Og sådan kan jeg så blive ved, indtil jeg synes, at nu, det var det var de her billeder, jeg vil have lagt ind. Sådan, så ligger der 4 billeder i hvert fald. Nu er det måske sådan, at jeg kunne egentlig godt tænke mig, at rækkefølgen var lidt anderledes. Den der gris, den kunne godt ligge til sidst i stedet for. Så jeg kan tage fat i den her pil herude i venstre side, og så flytte rundt på billederne, som jeg har lyst til. Og så igen er det vigtigt, at man slutter af med at sige gem, når man er færdig med det, man har lavet. Og så dukker galleriet op på den her måde. Klik på det næste billede her. Og så kan jeg så kigge billeder, og de kører så i ring, når man bliver ved med at klikke her. Og vil jeg tilføje flere billeder, så går jeg selvfølgelig ind og siger redigere. Det kan også godt være, at man vil oprette forskellige billedgallerier med nogle bestemte temaer, så kan man altså også her under flettekredsadmin vælge at oprette et nyt billedgalleri. Man kan også oprette en ny side, som så bliver lagt ind, ligesom billedgalleriet, under flettekredsens menu heroppe. Men som udgangspunkt så start med at bruge de allerede oprettede sider. Og så er der de her 2 funktioner med min konto og logge ud. Min konto, det var den, vi startede med at komme ind på os. Hvis jeg nu vil tilbage til hovedsiden på min flettekreds, så kan jeg gå herop og vælge Jammerbug flettekreds her. Det er sådan lidt en sti, der viser, hvor man befinder sig henne. Og så kan jeg klikke her, så kommer jeg på flettekredsens side igen. Så på den måde kan man redigere og opdatere sin flettekreds. Hvis nu man ikke er oprettet med flettekredsens navn som brugernavn, eller hvis man har glemt hvilken kode man har, så kan man sende en mail til hjemmeside@pileforeningen.dk og så lige forklare hvilken flettekreds og hvad problemet er. Så kigger jeg på det, når jeg har tid til det. Jeg ønsker jer god fornøjelse med at få opdateret jeres flettekredssider, og vi er jo spændt på at se, hvem det er, der vinder konkurrencen.